stille video. I dag, der bliver det en virkelig spændende video. Ja, min mor, hun har lige lagt noget mad til mig, fordi jeg skal til træning snart. Så vi har travlt. I dag, der, jeg har fødselsdag den 27. oktober. Og alle mine gaver er kommet. Jeg havde en cover og en panserglas, der kom sådan i sidste uge. Fra Malmø, faktisk. Jeg forstår ikke, hvordan det tog så lang tid, men... nu begynder vi bare med at vise mine gaver. Okay. Det, som vi har her, det er sådan en cover. Og med sådan en ting, som man kan bare stille den sin. Ja. You know? Sådan der. Så fik jeg også noget nyt panserglas, som jeg har her på. Det er sådan dyrt panserglas. Eller det er dyrt, 350 kroner. Ej, for panserglas, der er det dyrt. Glove glue. Det er sådan nogle til handskerne spray, så man får et bedre greb. Og, kan I huske ulvetider? Det er meningen, at jeg skulle have ulvetider som fødselsgave. Men, ja, det er også ulvetider. Og så tager vi lige herfra. Forresten, jeg gemte mit gamle cover bare uden det der det sorte. Bare det blå, fordi blå, rød, det er min yndlingsfarver. Så, ja. Så nogle dage kommer en uge med rødt cover, og en uge med blåt cover. Næste uge, der skal jeg, eller på mandag, der skal jeg have blåt cover på. Og så, ja, skifter det. Men, og så fik jeg også Minecraft på PlayStation 7. Og jeg blev så vild med Minecraft. Det er derfor, jeg tænkte på, om jeg skulle lave Minecraft julekalender. Og det gør jeg. Jeg siger lige, hvordan... Nej, der kommer en video bagefter den der, hvor jeg siger, hvordan det kommer til at fungere. Så ja. Her er også Minecraft. Så fik jeg sådan Ronaldo parfume. Eller den fik jeg faktisk for i sidste uge. Ja, sidste uge. Fik jeg den, men den jeg synes, at den tæller med som fødselsdagsgave. Så den er lidt parfume. Og den er ret god, synes jeg. Og ja, hvis I ikke tror mig, så er der noget i. Eller så er parfume der. Så, ej, den tager vi til sidst, den der. Fordi det er bossen. Okay, så har jeg så fik jeg sådan en Lego Bugatti. Så jeg vil gerne samle, men jeg kan ikke. Jeg har brug for hjælp af mine forældre, selvom det er 9+. Jeg forstår ikke. Jeg forstår næsten ikke de der manualer der. Men det er indtil videre det, som jeg samler. Det der. Så ja. Og det sidste, som jeg sagde, vil være boss. Det er... jeg tror, I så det, da jeg gjorde sådan der. Hvis I ikke har forstået så. FC Midtjylland trøje. Ja, alle sammen. Og ja, dem alle sammen. Til jer, der ikke er FC Midtjylland fans. Og I vil skrive, for FC Midtjylland er dårligt. Det kan jeg ikke, fordi jeg slår kommentarerne fra. Så, not today guys, not today. Men, se. Og så har jeg en, og det er Jonas Lyssel. Målmandstrøjen. Jeg er målmand, og han er min yndlingsspiller. Og jeg fik hans autograf også. Så det er en kæmpe souvenir, som jeg skal have hele mit liv. Og jeg kan vise til mine børn, når jeg bliver voksen, hvordan FC Midtjyllands målmandstrøje engang så ud. Er det ikke ret fedt? Men ja, det var faktisk alt det for den der dejlige vin. Nå ja, og kage også. Og kage. Og mange andre ting. Ja, okay. Og slik. Og penge. Men ja. Hvis I godt kunne lide denne video, så smid en kæmpe like, hvis I har lyst. Smid en kæmpe subscribe, hvis I har lyst. Og vi ses i næste video, som der kommer.
lige efter den der. Og glæder jeg til i morgen, fordi mig og Valdemar, sjov fyre, filmer en video. Hvad for en fans han? Der smager bedst. I hørte det rigtigt. Hvad for en fans han, der smager bedst? Det skal vi finde ud af i morgen. Men jeg har bare ikke andet at sige. Tusind tak for at se med i denne video. Smid en kæmpe like, smid en subscribe, klok til, så I får en notifikation om, når jeg lægger videoet. Og ja, det var bare egentlig det. Vi ses.